Og jeg skal Ej, se ham der. Prøv, prøv lige kig på ham. Prøv lige kig. Tag et ordentligt kig kan på ham. Nej. Du kan fandme tro nej. Hvad så roasted? Så man i det kommer ikke til at ske med jeg ved ikke om for sig. Jeg så dig lige på hele stream en gang. Double kill. Nå, har du haft en god dag? Hej, Manny, man. Hej, Roasted. Hvordan går det? Jeg dræber dig, Manny. Du ikke jeg har ikke slået dig ned! Du skal kraftedeme ikke beskytte mig på noget som helst! Jeg har mange gange plads, jeg har fire tæer, men jeg er stadigvæk for sådan lidt. Forhandling afbrudt. Global. Forhandling afbrudt. Hvorfor skriver han det i globale handling? Han skal sgu da ikke give os gode idéer. Nå, stop nu! Åh, oh, der er AP, mand! Der er AP på, mand! Okay, lad os gå ind og stikke politiet ned. Kom. Der er AP her, okay. Okay. Oh shit, prøv at høre dem. På dude/k herude foran, og så siger vi, at vi er gidsel. Kom, kom ham. Nej, du har lige stjålet den her store bil. Så kom ud igen, jeg har den her kæmpe bil. Ha, bim. Jamen, er det en politibil, eller hvad? Åh oh, nej, det er det ikke. Ah. Kan jeg på dem til at dække det, hvis man også kan? Yes! Yes! Åh, hvor føles det godt det her. Nej, hvor føles det godt. Ej, hvor føles det godt nok godt det her. Vup! Åh, oh, det er jo der er en, der faktisk... De når at flygte ud. Jeg hjælper jer, de skal... 1-4. Hahaha, dude! Du har en med dig! Kør, kør, kør! Du har 1-4 med dig! Kør, kør, kør! Der, den nærmeste tank. Kør, kør! Dude, kør! Ind til den nærmeste fucking tank! Jeg kan ikke køre, jeg kan ikke køre de stemmebånd, eller lave du lige sige noget, børnene. Radio. Du giver dig rigtig godt til, du ved. Hvis du siger det pænt, så må du gerne få din bil igen. Er det en aftale? Med fuld benzin. Med fuld benzin. Med fuld benzin, selvfølgelig. Få lige fuld benzin. Jeg var sindssygt, du så er sindssygt svært med anime. What the fuck skete der lige der? Her er men jeg sad altså på passager shit. Jeg er altså ikke en del af det her. Han er kommerlukket, ham der som der gjorde det. Hvad var hans idé? Så skulle han lave en stemme kan jeg lige blive det op? Jeg ved sgu ikke hvad hans idé var. Sådan der. Nu lyder min stemme ikke ligesom jeg gjorde før, vel? Nej. Kan jeg lige blive det op? Åh, tak du. Åh. Det er for. Kun for at få folk ind. Åh, oh, der er bare der, så er det. Er du okay? Du skal nok skifte tøj. Så er du mere bekymret om, at jeg skal skifte tøj? Er du mere bekymret om, at jeg skal skifte tøj end modderen? Jeg ved det så ikke. Rasha? Charlie, hvordan går det? Hello. Jeg gør sgu da godt nok fat i det, Tom, da. Haha! Hvorfor ikke lige gemme den på ham? Haha, han gør forfærdelig lidt, Tom, ham der. Hvad er det en skat? Fuck du fed mand! Hvis jeg skal skrive på den måde, så gør vi det også bare der. Fordi... Eller hvorfor slog du ham der? Jamen kald mig fæ. Hvorfor kørte du ind i min bil og ind i mig? Hvad mener med det? Ja, du kørte ind i min bil og ind i mig. Jeg så det godt. Er du helt, helt dum i hovedet, eller hvad? Det er altså ikke sødt. Du burde altså snart gå til fucking lægen, mand. Du er helt syg i skallen, mand. Din fucking fede dyr. Det er jo godt, der er en læge lige foran mig. Ja, men dig gider jeg sgu ikke hjælpe. Det er umuligt. Hvorfor? Hvor fedt er dig. Men næste gang, så lad lige være med at gå ind i min bil, bare lige, og ind i mig, bare lige... Hjælp! Ellers kan jeg godt være... Hjælp! Altså, hvorfor skal jeg sådan? Ja, ellers kan jeg godt være... Ellers kan det godt være, at jeg tilkalder kommunen. Bare lige så du ved det. Oh my god, det er en nonsense. Det må man nemlig ikke. Hvorfor
Man må ikke køre ind i folk uden... Ja, uden grund. Altså, jeg har sgu... Og generelt, man må ikke køre ind i nogen. Jeg har så aldrig snakket med dig, så... Men du slipper bare med at få op for mig, tak. Jeg kan jo godt lide sardiner. Hallo, lad være med at følge efter mig her. Læge. Jeg kan godt lide sardiner. Hvad med dig? Der er en der... Nu går du væk! Altså, come on. Sådan skal vi ikke snakke til hinanden her. Hvis lægen skal være så... Det er helt fint! Eller din saladan. Det er god, det er. Jeg ved altså godt, man ikke skal snakke sådan der til andre folk. Tak. Hvad er du laver? Ej, fuck i det der her. Stop. Hvor sjov er den gørte? Hvor sjov? Nå, så jeg kommer lige tilbage til læge uden bil. Det er blevet streamsnaget en af dine... Du har vendt fra Afrika. Hvad skal du gøre, det er dreng? Tøjbutik. Hvad sker der? Åh, ja, bro! Ignorant ass, subscribe til Batty Bat! Subscribe til Batty Bat! Okay. Vi ikke lige flytter. Flytter lige. Tøjbutik. Sorry, så det. Så det. Åh, der bliver jeg spildt sjovt. 729 ud af bilen. Det sker jo. Jeg troede faktisk ikke, du kunne sjælde og spille. Nå, nu er den i hvert fald sjovt. Hvor sjovt er den gået det her, Bi? Hvad så? Jeg er sjovt der. Hallo, det er der. Hvor bilen? Har du ikke fået band? Nej. Hvor bilen min bil? Der kommer ved det, man. Hvad fanden, mand? Stefan, tager du ham? Han hedder Arhun. Hvad så? Hvad fanden? Nå, vi ses!